Nu går vi i gang med at bygge stålskelettet. De første 60 cm fra sidevæggen til døren afsættes på profilet. Stålprofilet kan deles med en pladesaks. Start med at klippe de 2 flancher. Skær derefter skumgummiet på bagsiden over med en hobbykniv. Så er det nemmere at klippe det sidste stykke over med pladesaksen. Nu lægges det tilpassede profil ned på opstregningen, hvor det skal skrues fast. Afstanden mellem skruerne i profilet må ikke være længere end 50 cm. Med et søm eller en dyknavle bankes der huller de steder, hvor skruerne skal sidde. Den anden del af bundprofilet på dørens anden side monteres på samme måde. Fordi gulvet er af træ, bruger vi almindelige 25 mm lange træskruer.